Bare hold i den. Det er videre, så løsner op på det igen. Det er ikke røget ned. Nej. Du sidder. Ja. Slap af. Ja, men hvad? Slap af. Jeg ved ikke. Bare afsted. Du er bange for at lave en fejl. Nu kommer alle de her sportspsykologi frem. Man skal lave fejl, ellers kommer man ikke videre. Du skal bare ikke gøre den samme hele. Du skal bare ikke gøre den samme gang på gang. Og det er så, vi gør gang på gang. Prøv at se. Godt. Rigtigt. Nej, nemlig. Prøv at se. Hold kæft, han. Du kan ikke han der. Han skal gå med romansken der. Hvad? Nogle bid? Nej, ikke bid på? Ja, ja. Kom igen. Ro. Rigtigt. Hold den oppe. Op med hovedet igen. Hold den plads. Hold den oppe. Hold den oppe. Sid den. Hold hånden på plads. Løsne igen. Ja, let den igen. Så. Ja. Rigtigt. Prøv at skrue ind. Nu må du prøve med at lære mere. Parade på den igen. Parade. Ja, der var ikke noget. Godt, godt. Sådan. Lidt ud til igen. Skub den frem igen, og hånden frem igen. Sådan nemlig. Der får den parade igen. Op og parade. Også plads. Hvad? Nu skal du lade du ned og gøre sådan med samme, så du på samme fond op i tøjlen. Du sidder og hænger tilbage sådan her. Bare hiver hovedet på den. Så går jeg sådan her. Så kommer igennem. Halv parade og får hjælp på den igen. Halv parade og hjælp på den igen. Så du får en reaktion med det samme plads. Så vil jeg sådan, du sidder og vender den 7 meter, før der kommer en reaktion. Parade og efter. Velkommen hjem. Tak for det. Tak. Parade. Ja, gør jeg. Det giver den. Måske med eftermunden. Ja. Det er også fordi, du har kamera på i dag, så er du mere nervøs. Jeg kan bare ikke helt forstå, at jeg synes, jeg skal hive mig, så skal jeg hive alligevel. Jamen, sådan er det. Sådan er livet. Lad René, kom bare ned igen, kom. Du skal jo gøre det. Du skal jo trave af igen. Du skal jo finde den gyld. Du skal jo bare sidde og holde på den. Du skal anholde og lige efter. Okay?